Fredag aften, så skal vi spille vores sidste kamp her i grundspillet, og det foregår på Hancock Arena kl. 19.00, og vi møder Helsingør. Og Martin, Helsingør er et hold, som har været nede og vende efter at være i Superligaen, rykker ned 2 år i træk, og er nu tilbage på en rigtig god placering, rykker op og har sikret sig en sikkerhed for at komme med i slutspillet i den øverste del. Hvad er det for et hold, vi skal op imod? Jamen, det er et rigtig dygtigt fodboldhold, der spiller på kunstgræs på deres hjemmebane, og det fortæller det egentlig meget godt. Deres spillere er scoutet, og nogle dygtige fodboldspillere til det underlag, og gør det rigtig godt, og har gjort det rigtig fint i den sidste periode. Det siger sig selv med er det 5 eller 6 sejre i træk nu her, og sikrede deres top 6 sidste weekend. Så det er et rigtig dygtigt fodboldhold med rigtig mange dygtige fodboldspillere og gode individualister, der har formået og give dem nogle ja, tætte sejre, som det jo ofte er i den række her. Og hvis man kigger, vi havde en rigtig fin kamp mod dem derovre i efteråret. Vi taber 2-1, men er faktisk meget, meget godt med hele kampen, som jeg husker det. Ja, vi kommer rigtig tidligt bagud på et mål, og så er det jo oftest lidt svært. Det var en tæt kamp, og de var en tand skarpere også i den kamp, og det var små ting, der afgjorde det. De var skarpere i begge felter, og det bliver også vigtigt på fredag i den kamp, vi skal have den. Og i forhold til skarphed, de havde jo Jeppe Kjær, som har huseret med en masse mål derovre. Han har været ude i lang tid nu her, men de har alligevel formået at få den plads fyldt ud også. Ja, som jeg indledte med at sige, så har de rigtig mange dygtige spillere, og Jeppe er en rigtig dygtig spiller, men det var ret tidligt, de mistede ham, og så er der bare andre, der har taget over, nogle New Zealandere, der er kommet ind, og forskellige spillere, de har måske omrokeret en lille smule, så det er, der er bare nogen, der er gået ind og taget over, og de sidste kampe har de også haft rigtig mange dygtige spillere på bænken, der er kommet ind og har gjort det rigtig godt for dem. Så det er ikke kun de 11, der er kvalitet i. De er en rigtig god trup, der er klar til at byde os op til dans. Og Niklas Mortensen, som var hos os i efteråret, er kommet til Helsingør her efter pausen og har set ud til at sælge sig en fast plads. Er det et system, eller er det underlaget i Helsingør, eller hvad som gør, at han har præsteret rigtig fint? Jamen, Niklas er jo først og fremmest en rigtig, rigtig dygtig fodboldspiller, er rigtig god på bolden, har en rigtig fin fod, og han har været rigtig god for den de første kampe her, og har lavet en rigtig fin assist, og også er generelt med i rigtig meget af deres opspil, og en dygtig fodboldspiller på, ja, igen, et godt underlag, hvor på det hold de er og spiller noget rigtig fint fodbold, og det er den fodboldopdragelse og det system og den måde Niklas han gør det allerbedst på. Vi var rigtig glade for Niklas, han også bidraget her til hos os, og han er bare kommet ind hos dem og har fra start bidt sig fast på den venstre bak og har været en af årsagen til, at de har gjort det godt. Og hvis man kigger, altså vi har et underlag hernede, som er væsentligt anderledes end det, de er vant til at spille på hjemmebane. Jeg ved godt, de spiller også ude i kampe på græs, men burde vi ikke sådan umiddelbart have en lille fordel? Nej, det tænker jeg ikke. De spillede en rigtig fin kamp oppe i Vendsyssel, hvor de også spillede på græs. Vores bane er også et ganske fint underlag, så der kan man sagtens spille noget fodbold, og det er også noget af det, vi håber på. Og så er det nogle gange sådan, det er. Der er forskellige underlag i den række her, og der må man indrette sig under, men heldigvis så er vores bane i en fornuftig forfatning, så vi også kan spille noget fint fodbold. Og efter vores fine sejr i Vendsyssel, så er det jo, som vi talte om deroppe også, så er der åbner op for mulighederne i forhold til det slutspil, vi går ind, eller nedspil, vi går ind i nu her. Hvordan ser du sådan lige umiddelbart på det? Jamen, tingene har jo egentlig ikke ændret sig så meget. Det er klart, at det har været vigtigt for os at få nogle sejre og et par vigtige slagsen, vi har fået mod vores direkte konkurrenter dernede. Men inden vi har fået de to kampe, så havde vi rigtig meget fokus på at tage den næste kamp, og det bliver vi ved med. Vi er dem, der ligger sidst og stadigvæk kæmpe favoritter til at rykke ned, og det er noget af det, vi skal ud og modbevise nu her i den sidste periode af sæsonen. Så sådan er det.
Og trupmæssigt, hvordan ser det så ud? Jeg ved, vi har lige i hvert fald en skade, og vi har også desværre en karantæne på dagen. Men ellers er andre klar til kampen? Ikke fordi jeg ikke skal røbe noget, men Dén han har ikke karantæne. Vi troede, Dén havde karantæne, så alle mænd er fit for fight. Så der er rigtig meget kamp om pladserne, som der har været de sidste weekend, og det er tough at give nogle af de beskeder, der skal gives, inden, når truppen egentlig bare bliver udtaget, men også når startopstillingen skal give, og det var, nu står jeg egentlig bare og gentager mig i forhold til det sidste kampinterview, der var inden kamp sidst. Men det er fedt, at der er forskellige muligheder for os i trænerteamet, der får sæt holdet til den enkelte kamp, og der er benhårdt kamp om pladserne, og de går til den ude på banen, fordi det handler om at holde sig skarp. Ikke kun når man skal spille fra starten, men lige pludselig så er muligheden der, og så skal man gribe den, og det er der, vi står nu. Så det er bare fedt, der er kamp på pladserne, når ja, faktisk nærmest alle mænd er klar. Og nu har vi vundet, ja, det lyder flot, 2 ud af de sidste 3. Nu kunne det være dejligt, om vi lige kunne tage 2 i rap, så hvorfor ikke gøre det på fredag? Det er i hvert fald det, vi går efter, det er der ingen tvivl om. Det gør vi hver gang. Spiller for at vinde, og håber selvfølgelig, at vi også skal komme i gang på hjemmebane og få gang i nogle sejre der. Så det glæder vi os til. Godt, Martin. God kamp til. Tak lige meget.